Brian? Ja. Vil du blive glad eller ikke glad, hvis jeg havde fundet et hul mere? Er det meningen, der skal komme røg ud fra kabinen af? Nu har vi noget, der ligner det her. Sådan der. Så er det bare at få skåret det gamle væk. Få svejst det nye i. Det tager vi lige næste gang. Det siger. Ja, det var det. Det var altså med. Snader. Så gerne lige du passer på min nummerpladelyspære her. Ja. Tænk, hvis den gik i stykke. Kunne jo være, den begyndte at ruste. Når du gør det der, det er tit set, du gør det der med fingeren. Er det sådan for at mærke, om der er... Ja. Det er for at mærke, om der er om der er kant, eller om det er... Godt så. Det er bare, det er fordi jeg er typen, der ser med fingrene. Ja, en af dem der. Ja. Yes. Du ved, der er en dule. Ja. Her. Ja. En skamme. Men det må man ikke til biludstilling? Nej. Nej, godt. Det kunne jeg aldrig finde på. Nej. Jeg er lige nødt til at spørge, fordi vi havde jo lidt en diskussion lige fra start af om, at det her, det er jo det nye stykke, du har lavet. Det er korrekt. Det hernede, det er stadigvæk det gamle. Det er også korrekt. Og, som man forhåbentlig kan se her, så er den sådan lidt sprød på inner. Det er også korrekt. Det er også korrekt. Har du, for jeg går ud for, at der er en årsag til, at vi ikke lige har fuldsvejst her endnu? Ja, det er fordi vi ikke lige helt er blevet enige om vi skal have gjort noget ved det der nede. Nej. Nu siger jeg, at vi ikke er blevet enige om det, men det er nok egentlig bare fordi, vi ikke rigtig vil erkende, at vi nok er nødt til at gøre det. Ja, fordi hvis man lige, nu vinkler jeg lige kameraet lidt her, så har vi sådan lidt ligesom om, at det er jo det stykke her, vi snakker om, men det fortsætter faktisk ind og er ringen herinde også muligvis bare overfladisk, men nu kan jeg jo så ikke lige, da der var hul herinde, kunne man så se, at det her heller ikke er godt på den anden side. Man kan sige, at overfladerust er ikke noget problem. Problemet er bare, at vi kan ikke komme til den overflade, fordi overfladen er inde på indersiden. Så der skal tages en beslutning. Altså man kunne da sikkert godt bare lade være med at gøre noget ved det og bade det i undervognsbehandling, og det så vil holde nogle år. Ja, nogle år. Måske. Men det er det der måske, der... Ja, og nu vil vi igen bare lige påpege, at de to, eller alle de biler, vi har gang i her på kanalen, som du selv sagde lige før, så de to, der er allermest plaget af rust, er de to biler, som er allermest pløret ind i undervognsbehandling. Den her og Supercarrien. Ja. Så har vi en Porsche, der er 20 år ældre end den her fantastiske Mercedes, og aldrig har fået en dråbe undervognsbehandling, der er mindre råd end den her. Ja. Der er også de to paneler, det er jo så mere eller mindre det. Ja. Nå, men det kan du lige spekulere i, og så kan jeg samtidig lige tage en opsummering for dem, der ser med, både dem, der følger med i den her serie, og lige sådan de nye, der er kommet til, fordi vi snakker rust i det her område, så har vi det her op. Det bliver rigtig spændende, når vi engang lige når til det. Så har vi ellers døre, som ikke er for kønne, men der er kommet nye, skal bare i på et eller andet tidspunkt. Så har vi en bagskærm, der på et eller andet tidspunkt har været fikset med glasfiber.
Og det bliver ikke bedre, jo længere vi går ind. Det bliver også rigtig spændende, sjovt. Når vi når dertil, der har vi en bagklap, der også har været fikset med glasfiber en gang. Det er altid skønt, når man rører ved sin bil, og det lyder som at stikke hånden ned i en pose chips. Men der er også en ny bagklap. Faktisk en fabriksny bagklap, men den skal også lige have lidt kærlighed. Så har vi noget her. Det syner måske ikke sindssygt meget, men hvis man så lige kommer lidt tæt på, kan vi se herinde bagved, at vi nok er nødt til at gøre noget nu, fordi det bliver nok ikke bedre. Så har vi en bagskærm mere. Den er dog ikke lige så slem som i den anden side, men der skal stadigvæk laves lidt. Så har vi den her bagdør. Den tror jeg faktisk ikke vi behøver at skifte. Det er vist små overflade ting der er på den. Så har vi en dør her, som også har været fikset med lidt glasfiber hen igennem tiden. Igen, der står en ny et sted. Er købt og hentet. Gørløs autoimport. Tak for det. Så den skal også bare på. Og så ellers, så er vi foran igen, bare modsat side. Lidt samme historie. Måske ikke knap så slem. Har også inde under. Så har vi noget kofangermontering han foran herover. Der er den ikke så slem. Jeg kan hilse at sige, den anden side, der er den helt væk. Så der er vi da måske så heldige, at vi har en skabelon siddende her, som vi kan bruge. Og nu hænger den oppe i luften, så jeg kommer ikke lige derop. Men vi har faktisk også begyndende rust omkring soltaget. Og det bliver også rigtig spændende. Og jeg skulle til at sige til syvende og sidst, det er det højst sandsynligt ikke. Men i hvert fald til vi lige ser her en motorhjelm, som også skal skiftes. Den har jeg ikke endnu. Så der skal jeg nok lige have fat i Gørløse også. Det var sådan lige en hurtig rundtur, en hurtig opfriskning på, hvor vi står. Så nu har jeg været rundt. Hvad er du blevet enig med dig selv om? At jeg skal snævne de der svejsninger ned. Ja. Og så ser vi lige, om ikke vi bliver nødt til at skal ned og kigge i det der. Så vi sliver svejsninger ned om 3, 2, 1. Konklusionen blev: skærer lortet ud. Det bliver nok ikke bedre at få lov at blive siddende. Nej. Og vi vil bare lige igen pointere, at lige sådan som det ser ud her, lige sådan hvis ikke ringer ser det ud på den tid, I ikke kan se. Ringer. Godt. Men det fikser vi bare lige. Nemlig. Ja. Mhm. Var det noget med kage? Rust? Okay. Der var det. Jeg tror, det var den rigtige beslutning, at vi tog den af. Ja. Skal jeg arbejde det her med os? Det kunne du da godt gøre. Det kunne du godt gøre. Skal vi hele her? Det bliver lækker. Jeg satte Lasse i arbejde. Og man kan se, hvor længe det var. Men imens han lige går og gør det, så har jeg lige været ved at tegne lidt på en plade her. Så prøver vi lige at se, om vi kan klippe en stykke ud, som gerne skulle ende med at blive ligesom det, vi skal ud. Snit. Brian, jeg har fundet et sted at parkere min skruetrækker. Nej, Lasse. Hvorfor prikkede du der? Det var slet ikke der, du skulle lave noget. Nå, men det var fordi, jeg skulle lige have gulvtæppet op for at se, om det var ved at sætte ild i noget. Jamen, det var helt derhen, du skulle Jamen, lave så noget. Så jeg bare, at den var lidt rød der, så tænkte jeg kunne lige prøve. Og det kunne jeg godt. Så der er også rust der. Men Lasse, det var slet ikke der, du skulle kigge. Nej.
til det egentlige spørgsmål om det vi sådan lige svagt kan fornemme herinde, om det egentlig er gulvtæp, så tror jeg efter lidt let kabineadskillelse, at vi må konkludere. Ja, det er det. Du har stået og brummet og bandet lidt over det her et stykke tid. Jeg brummer stadig og bander stadig. Udfordringen, det er jo, at knæk, den har herhen af, det er jo ikke bare et knæk. Den har faktisk lige lidt krumning på. Den vej. Den er krum i det knæk der. Og den er svær at genskabe. Det kræver i hvert fald lige lidt mere tid. Altså vi kommer tættere på. Vi har lidt krumning i det nu her. Så det begynder også at ligne noget. Men, som man måske kan fornemme på uret her i baggrunden, så er klokken ved at være 1-2 mange. Så jeg tænker, at det her det bliver endnu en af de videoer, der kommer til at foregå over et par aftener. Eller 3, eller 4. Som altid. Ja. Så hvis I tænker over hen ad vejen, at vi skifter tøj undervejs, så er det nok forklaringen. Jeg har taget en beslutning, fordi vi havde egentlig en afstemning inde på Instagram, fordi jeg var lidt i tvivl om anhængertrækket på den her bil skulle forblive. Jeg synes måske ikke helt, det passer med den stil, jeg har tænkt mig, bilen den skal være i, når vi ser det endelige resultat. Men omvendt, så ved jeg også godt, at det er sådan lidt at afskrive sig fra jydedommen, hvis man afmonterer anhængertrækket på netop sin bil. Og afstemningen afspejlede også lidt, at de fleste af jer mente, at det skulle forblive. Men det kommer det ikke til. Det skal af. Jeg ved godt, det lyder helt forkert. Det lyder helt absurd. Men det skal af. Mens Brian han lige er ved at forme det her nye stykke til panelet, så tænkte jeg, at jeg lige ville pille den gamle dør af og gøre klar til at få den nye dør på og få lavet en prøvemontering. Lige sådan. Så fortsætter vi med det henne på bagklappen senere. Ses om lidt. Godt så kører vi lige ned indledende. Det er en ny dag, og som I har set indtil videre, så har jeg været ved at pille en bagklap af og pille en fordør af. Der og der. Hvor om end alting er, så er vi her nu. Ja. Yeah. Der var jo noget af det, vi fik over ved Gørløse Autoimport. Det var jo faktisk en fabriks ny bagklap. Den har lidt forskellige transportskader rundt omkring. Og det vil Brian lige til at kigge på, så hopper jeg lige i baggrunden igen og fortsætter med noget af det andet. Så jeg tænker lige, at Brian han kommer med noget forklaring på, hvad han har tænkt sig om 3, 2, 1. Og nu lidt forklaring om, hvad vi lige skal her. Den her ellers fabriksnye bagklap her, som Lasse og Sofien har fået til hans, købt til hans Mercedes. Den har lige en par buler rundt omkring. Nu skinner den rimelig meget i øjnene, den der er her. Så har begge hjørner på den. De har sjovt nok også lige fået en knæk. Så har vi en lille bul her. Vi har nogle heroppe i kanterne her. Den anden hjørne herovre, knap så voldsomt. Næsten ikke engang set på kamera. Små ting. Ja. Sikkert også noget, når vi kommer herom. Den har været kastet lidt rundt med den her bagklap her. Der er i hvert fald lidt her og lidt små ting. Den har mange små rundt omkring. Men i det mindste er den ikke rådden. Den har da trods alt ikke kunne rådden uden at sidde på en bil. Så vi skal have rettet noget af det her, og så rykker vi videre.
alt imens Brian han lige retter og finjusterer og gør ved herover. Så har jeg lige fisket de gamle forskærme ud af bagagerummet. Vi havde egentlig gemt dem, da de blev skruet af. Fordi vi nåede ikke lige til det på daværende tidspunkt, men man kan sige, de er så ringe, de skal bare smides ud. Vi har fået nogle andre. Men ja, vi har ikke. Det er altid de her små dibedutter, når engang vi når der til, at skidtet det skal samles igen, at man eventuelt kunne ved at stå og mangle. Også bare den forskærm her, det ligner jo faktisk. Den er klar til at ryge i kassen, men der sidder sådan en lille plastik ting på her, som også lige skal skrues af. Og så den anden bagefter. Og lige sådan, så har jeg været ved at bytte rundt på alt indmad i den gamle dør og den nye dør. Det er alle de der små ting, men igen, du kommer til at stå mange, når det skal samles. Så hellere for meget end for lidt. Du er ikke sådan super optimistisk lige nu. Det ved jeg ikke. Nå, kan du ikke lige prøve, nu har du godt nok troet med, at du skulle ud og hente den der modstandsvejser der, men det var bare, du har brugt dem der indtil videre. Ja. How does it work? Det er jo et spørgsmål om at prøve at få dem ind et sted, hvor der nu er plads, og så have et eller andet sted, hvor de kan ligge an herude, og så vrik enten en eller anden vej, for at så skubbe herude, uden at skubbe alt for langt ud. Ja, for du kan også komme til at prikke bulen den forkerte vej. Correct. Det er så rimelig svært på sådan en bagklap til en lidt ældre bil, fordi der er pladen ret tyk. Ja. På en ny bil, der er det meget nemt at komme til at lave buler ud af. Så skal man lige tage den sinde. Ja. Men du er nået til et punkt nu, hvor det duer ikke. Nej. Vi skal have fat i noget større grej. Ja. Okay, inden du lige går i gang. Vi har heldigvis mange faste seere til kanalen, som udmærket godt er med på, hvad det der det er. Men til dem, der nu lige skulle være hoppet med på de videoer her, som ikke ved, hvad det der det er, fordi den har du ikke brugt på den her bil endnu. Hvad er det? Det er, udover det er en modstandssvejser. Udover det er en modstandssvejser. Eller det er en modstandssvejser, men hvad gør den? Den trækker buler ud. Ja. Det er nogen vil kalde det en puller også. Den svejser sig fast på pladen, og så kan man bruge den der glidehammer der til at trække lidt i bulerne med. Og vi trækker i buler nu. Vi trækker i buler. Yes. Og hvis du så vil lure nu, så kan du fornemme, at da jeg lige høvlet over den her, at der rammer den ikke rigtig lige her. Så der skal vi have trukket lidt mere. Nemlig ja. Det tror jeg, det var det, vi tog omkring den her bagklap, Brian. Yeah. Ellers så bliver det her en times lang video om how to rette bagklap. Skal vi ikke, du har lige pyntet på det, så det ikke er bart. Så tror jeg, vi siger, det var det. Ja, vi rydder op. Og ja, som sagt, det der, det kommer jeg nok ikke til at se så meget mere til, før det er færdigt. Nu tror jeg lige, vi vil hænge en dør på igen, så den kan komme ud og stå. Og så smutter vi videre med projektet lige om lidt. Vi hopper lige lidt i det. Jeg har lige brugt lidt tid på at få gjort den her lap færdig her til panelet på den gamle Mercedes her. Det fik I ikke lige lov til at se det hele af, men noget af det. Jeg har fået givet den et par buk og et par huller til punktsvejsning, og den har lige fået lidt svejseprimer på indvendig side, så den er klar til at komme i lige snart det er tørt. Den ser sådan ud nu. Og til sammenligning, så har vi det, vi har skåret ud af bilen. Det har ikke de der folder der, som panelet nogle gange havde resten af vejen der. Så det har jeg lavet et nyt stykke. Det er altid lidt spændende det her med at skulle lappe i noget, der er lappet i før, hvordan så det ud originalt. Alt det ved jeg ikke helt 100%, så jeg gætter mig lidt frem og laver det, som jeg føler, der ligner det, som jeg tænker, det har set ud. Sådan, som jeg tænker, det har set ud. Ja. Så når svejsprimeren den ellers er tør, så skal vi have den svejst i. Jeg venter lige en par minutter mere, og så for jer, der er det jo nu.
Nå, men der kom jo et nyt stykke i. Det gjorde det. Men jeg kan jo godt mærke på dig, at du er ikke helt tilfreds. Nej. Hvorfor? Jeg synes bare, at det blev pænt nok herhen af. Det måtte godt have været pænere. Det kan Bartels pæn resten af vejen, og så skal det trods alt også have noget gummihud henover bagefter. Kan du forklare, hvorfor du tror, det kommer til at se sådan der ud? Jeg slår så lidt med at få passet stykkerne sammen. Man kan sige, nu startede vi jo med at reparere det stykke herop, og så lavede det her stykke hernede. Og det slår sig lidt med at få det til at passe sammen her, plus at det slog sig en lille smule ved svejsning. Så ja. Nå ja, men jeg tror det er heldigt, at eller det ved jeg ikke om det er heldigt, men jeg kan mærke, at det her det generer dig mere end det generer mig. Ja. Skal vi ikke bare lade det være ved det? Det skal vi jo nok. Ja. Jamen, så fik vi endelig et afsnit mere med den gode gamle balje her. Vi ved godt, der går lidt lang tid imellem, at de kommer, men tiden bliver bare lige prioriteret lidt i forhold til at få noget af det, der måske er lidt større sandsynlighed for at få relativt hurtigt gjort klar, blandt andet Porschen. Men nu er Porschen jo snart klar. Det begynder at ligne noget, i hvert fald. Lige om lidt. Så for nu kommer den her lige i sit hi igen, og så trækker vi den højst sandsynligt snart frem igen. Der er trods alt en deadline, der hedder august 26, så der skal selvfølgelig også snart til at ske noget, fordi det er sommer lige om lidt igen. Vi rykker ned og rykker ud og pakker sammen og tager hjem. Ja. Og så skal I huske at like og subscribe og del og alt muligt, hvad man nu endelig skal. Vi håber, det var lidt spændende at se med. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej. Har du styr det der? Nej. Filmer nu. Også ikke timelapse? Nu. Nej, okay. Hej hej.